packing, so I say on my stream. YouTube, yeah. Yeah, life normal. Yeah, take care, see. Ja. Nå. Jamen, hvis det er navn du, så velkommen til. I dag, der skal vi køre en lille Kenworth. En Phantom. En lille katmotor. Og 1424 hybe. Den ses så sådan ud. Og det er soundet. Den er godt nok lige høj nok ved mig, så den skal lige ind og have ændret lidt i høj i lysstyrke. Den er helt i top. Sådan det. Skal prøve det. Jeg håber, I kan høre den endnu, ellers så må I jo give besked, hvis det er jo. Så, nå, vi skal have fundet noget kørsel til den her bitte bil. Ja, vi tager sådan en ekstern kontrakt der, og sådan, det er så World of Trucks, vi er inde i her. Hvad har de her godt at hele der? Jamen, lad os se. Jeg tøster ikke rigtigt, de har en lav. Hvor skal vi se, hvor er vi henne? Vi er det. Vi er i Spokane. Spokane. Nå, jamen vi tager den lidt. Ej, det gør vi ikke. Det var sgu lige lånt nok. Nu, den er den sidste spændende nu. Ja, den tager vi sgu. Den tager vi. Nå. Jeg har faktisk leveres. Se, nu er en job. Hvor pakker den hen? Det kan ikke passe dig. Jeg kan ikke forstå dig. Nå. Sådan det. Så er den løbet væk. Så er den ude af verden. Det må I undskylde. Vi prøver igen. Spokane. Jeg så, hvor den skulle væk. Dammit. Dammit. Den ser spændende ud. Først på kæden til Yakumi. Yakima. Vi tager den der. Ja, vi fortsætter.
stilen lidt igen, men jeg kan sgu ikke høre hans selv. Ja, det er Aalborg. Det er en bedre ondskabsfuld maskine, det her. Øj! Damn it! Fik jeg ikke hurtigt at stoppe på tråden nok? Vi prøver lykken igen. Hold til venstre, derefter drej til venstre. Drej til venstre. Så, nu tror jeg, det lykkes for os. Og vi giver lige vores røde lyskamera. Det. Det tager sin tid, det her. Ej, hvad fanden er han gang i? Og bande Mustang-chauffør. Skal vi lære ham, hvordan sådan en bil den skal flytte sig? Nu skal politiet komme så flere bøge. Fortsæt lige ud. Hold til højre. Derefter drej til højre. Jeg har lige hørt den motorbremsen der, hva'? Drej til højre. Og vi skjuler til røde lyskamp igen. Højre sving længere fremme. Vi kører. Drej til højre. Øj, så skal vi ind her. Nu skal vi se, om vi kan komme ind og finde den trail. Jamen, jeg har allerede fundet den, og det kan I bare se. Den ankomst. Står der fint, det. Nu skal vi se, om vi kan få den her smidt ind. Brug den rigtig måde. Nemlig den rigtige chauffør, møg. Man bakker af deres spejl. Og det er sgu lidt svært, når man... Så er man lige nu spille med tastatur. Jamen tak skal du have, Helge. Det kigger vi over senere. Nå, skal vi se om vi kan få den her maskine rundt her. Vi må heller lige... Hold da fast. Sikkert træk, hva'? Nå, skal vi se om vi kan få den trukken rundt. Øj, jeg har en der en viewer. Det her det bliver svært. Så. Det her, det bliver sat med navn. Det bliver nok spændende navn. Nå. Vi laver det, som man laver i, så som vi i resten af Europa kalder for en rusevending. Det så vi ikke.
Så kom vi rundt med den. Nå, jamen vi fortsætter et uge. Så skjuler vi lige af den langte kamera her, sådan så. Venstre sving længere fremme. Det blev lidt mere realistisk igen. Drej til venstre. Nå skal vi se, om vi kan få lov til at komme ud. Ja, skynd nu, så kommer vi med af nu. Venstre sving længere fremme. Hvad skal du vist lige ind og have stilet lidt, hvordan det er? Drej til venstre. Mademoiselle, vi har her. Hun er med lidt høj, er hun ikke det? Navigation, lysstyrke, og sætter vi lige det ned. Vi skjuler lige over til rødlyskamera. Nu har jeg jo en trofast følge i aften her. Men jeg kan få ham til at smide en link op inden og fjes. Fortsæt lige ud. Op, alla. Vi lige er jo pas på køren her. Og hold til højre. Kør lidt hurtigt. Derefter, drej til højre. Fy, rumler i fart her. Drej til højre. Nu fik man sådan en cruise control, så nu ruller den stille og ruller, så skal vi da lige have bremset ned i her. Fortsæt lige ud. Så kører vi igen. Hold til venstre. Det vi skal dreje ned i, det er det ikke. Vi skal helst ikke dreje for tidligt. Det har jeg prøvet en gang. Det bliver nok værre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Nå. Ups. Hvor blev han af? Er han lige nu? Rent er det sgu flot, det her. Jeg bliver nødt til at skjule kamera, for ellers så kan jeg sgu ikke dreje. Har det ens retter til. Den er ikke bare sådan lige at komme rundt i, kan du se. Fortsæt lige ud. Hvad
fanden vil han i en Volvo, han forhandler? Ah, det kan da ikke bruge 10 år, det her. De er da for langsomme i optræk. Ja, den har I ikke lige set, den der. Det var en politibil. Ah, hvor kom den hen? Så, cruise control sat, så rykker vi. Skal vi lige have den. Se sgu da, hvor du. Den passer jo rigtig godt ind i skavområdet her. Det er ikke noget at gøre. De der amerikanske biler, de er altså lidt nemmere at styre her indenfor, så om du ikke kan se i front. Shit. Åh. Her er den. Og lukker vi op foran igen. Coalwell. City of Coalwell. Ja, folkens. Nu må jeg se, om jeg kan komme rundt i rundkørsel her med det her bedre træk her. Afkørsel til højre længere fremme. Tag afkørslen til højre. Drej til venstre. Var det ind til FedEx, vi skulle? Ja, det var det, der vidste. Så skal du lige til en lidt større kamera, sådan så vi kan se, hvor faren vi kører hen her. En lidt anderledes vinkelvogn i dag. Det er jo en lavret køretøj. Nå, lad os så se, hvad dispatcher han har at sige. Det er bare lige frem og så smiger lort. Ja, det er bare lige frem og smiger lort. Har I set på longen med? Den kommer man ikke bare sådan rundt med.
Concentration. Se om vi kan få en hen den her. Jeg tvivler lidt over. Jeg tror ikke, jeg får en grøn ding af. Ah, crap, det gik alt. Nej, det du ikke. Der er et Janet. Ved ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Det er ulempe ved at køre med tastaturen. Kom så rundt med dig. Ja, det var sådan forkert vej rundt. Nå. Jamen, tror du ikke, vi kan have en runde? Det kan vi ikke. Nu er der rigtig kommet nogle ski her. Jeg kan ikke få en rundt. Det er en rigtig russevending, det her. Det var det ingen, der så, vel? Dammit! Jeg blev nødt til at skrue ved ind, for ellers så kan jeg ikke gå i et ordentligt. Jeg kan ikke komme ind, mand. Jeg kommer fra en forkert side. Crash. Ej, det er frustration. Det er bare frustration nu. Kom så. I know you can. Jeg plejer det ikke at være sådan. Nogle arme, dem kan man, andre kan man ikke. Det gik da så fint herinde, nu gik det da helt galt. Skal I bare se, nu skal det nok lykkes med at få en parkage. Får vi vort green ding? Ja, det tror jeg. Den siger dingeling. Tror jeg nok. Jeg hoffer. Stop for os, lyden når der. Ja. Trækker jeg håndbremser. Slukker jeg motor. Og smiger jeg trailer. Næh. Så fik vi den leveret. Eller Grøvi? Nej, det er Grøvi, der vidste ikke. Hvad gik et galt der? Så fik vi en. Sådan der. Kan jeg bære? Den prøver at snyge. Nå.
Ja, faunen i det. Faulen i det. Korn leveret til Spokane fra Cornwall. Colwell. Til Colwell. Skal vi se, hvad vi har ellers. Det var da nok helt nok, det der. Og se, vi har, vi har... Herop. Hvad skal vi se, hvad har vi at gøre det her? Vi skal da have den der. Jeg elsker sådan nogle ture der. Nu lige se, hvor stor skær jeg har om min køretøj. Der er 5%. Ved du hvad, den kan så købe, ja. Slippe hånden, bremse, tænder jeg lys. Og så forlader vi FedEx en gang for huller. Til højre. Afkørsel til højre længere fremme. Tag afkørslen til højre. Ja, den render sådan rimelig stærk, sådan den. En Phantom her. Han har samlet den gods op, jo. Det er fuldstændig galt, Mathias, hvor hurtigt den kan rende. Det giver jo jævnbyrdet flot fremad, det her. Vi skal bremse, vi skal bremse. Drej til højre. Bremse fejl lidt nu, det har vi fundet ud af nu. Ankomst. Lad os så se, hvad dispatch de har til at bygge herinde i dag. I det er jo sådan, det er terrængående kran. Mobilkran vil jeg kalde den, men nøja. Den tager vi da lige. Og så ruller vi stille og roligt ind og kigger, hvad de har til at bygge hende. Hvor den steg hen. Den står lige der. Hvis jeg skal lige have indstillet i det spejl, det er en gang, det er, jeg tøster ikke rigtigt, at jeg kan se nav i de spejl. Grønne, så kan jeg da se, hvor jeg har min drille henne. Det var da det, jeg ville have. Se, hvor jeg har bagen hen.
koblet til. Jamen. Nu trækker vi ind der lige ude her. Når vi ingen rotoblink går, så siger forskrifter faktisk i USA, så skal du køre med katastrofeblink til, hvis du ikke har rotoblink. Det var jeg heller ikke klar over, men det er en anden, det er også streamer, RTS. Han er amerikaner, og han kører selv til daglig, kører i 15 år. Han er så det, han kalder for ret- og pedalholder, det kalder han sig selv. Han er hjemme hver dag. Det gik galt det her. Vi bliver nødt til at give noget gas. Det er godt, vi har 1400 heste. Nu kommer jeg tog til, Elmer. Nå, jamen ved du hvad? Det går ikke nu. Så kan vi lave det her i en trailer-check. Så vi trækker lige håndbremse. Så, og den må I vi lave en trailer check over her. Ja, men det ser fint ud. Lad os så se, at jeg kommer stadig. Slæb og håndbremse afgang. Så, nå, må den godt se at flytte til den der futter ud. Det om der futter. Drej til højre. Så er det lige en tur og 6 timer foran vores 520 km. Og så må vi jo nok heller køre om det nu. Nu har vi jo fået lasso jo. Skal du se, nu bliver nok kaldt ind over skala her. Jeps, og skal vi jo vægt. Nu må vi jo se, hvad han siger til det. Så skal vi lige ind og vejde maskineri her. Og sørg for ikke at køre for hurtigt, når jeg kører herinde, fordi det ligger i bøge. Vi har en vægt på 56 tons, så vi slipper maskineri fri, og så kører vi igen. Og det kommer mit navn, så vi kan godt give en gas. Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Og må vi heller få en bremse ned, så begyndte det at regne, hvor hun køber. Hvad er nu det for en dag? Vi skifter til kamera igen, det, så er jo den anden her igen, så rykker vi. En bit af hot rodder. Fortsæt lige ud. Hvis det er nogen, der spekulerer over, hvad det er for en, den her hot rod her, det er en Kenworth Phantom her. Den blev det er en, der måtte den tilbage, da RTS det kom frem i, for hvad det er, 3-4 år siden eller sådan noget, det kom frem. Men den blev ikke opdateret med at spille. Så den gik jo hurtigt tabt. State Trooper, goddag.
Den gik jo hurtigt tabt igen, jo, så den forsvandt ud af spil. Og så er det en... en modding group, det hedder Ohms Words. De har taget den ind og bunget den up to date. Og der kan den hente endnu det, Facebook sige, kan den hentes gratis ind. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Vi kan få den med rundt her. Unøjelig knav. Ja, det tænder du nok, at det skulle jeg have lov til at betale for. Han kunne da få pokker, der siger, at det er drejet. Men nå, ja. Vi tuller via. Fortsæt lige ud. Derefter hold til højre. Og det her røde lys her hele tiden. Skal vi lige have en truppen godt udfald, så kommer vi ikke rundt her. Tag afkørslen til højre. Når man kører sådan nogle ting her, så tager man det gerne. Dammit. Med ro. Nå. Hvis du ikke kan bevæge det. Ja, det er godt med det. Den bevæger sig da fint. Vi kommer da fremad. Og der er ingen skar i jorden, så det ved du hvad, det kan ikke blive meget bedre. Kom så, lille pige. Og bare bak. Den det slår jeg fra, fordi den du er der tomme bare. Vi fik den der rundt. Og vi kommer af sted, og det er helt underlov skar i, det er egentlig fantastisk. Hverken noget gods eller noget trailer. Det er sjovt, det er vel en ikke voldt hendes, du skal, som om du skal hugge den her navn i hovedet for at få den til at tage fat. Nå, så kommer det fartpilot oven, så ruller den bare. Ja, det er noget fint træk, der. Den kan jeg grave godt lide. Og den ligger meget stabil over, ikke I se. Træk en lille Arnelsen forkert vej. Nej, det gør han så ikke alligevel, så vi følger bare med. En af de ting, jeg godt kan lide ved SCS, det de gør nav ur af landskab i spil. Og lige se, ikke? Altså, det er altså flot. Det du ser i spil, det kan du finde, det er ude i
United Bluff. Det kan du finde derovre. Det er specifikke områder, det er udsøgt ekstra for til at spille. Og det synes jeg, det er rigtig godt lavet. Hvor den så jeg, det fik jeg da ikke lige helt med, men hvor er vi? Hvor er det været? Nå, skal man da lige prøve lige at se, hvor er vi hen, hvor skal vi hen? Ja. Ja, vi skal med AGU fra det en hovedvej 90. Hele vej over til Seattle. Jamen, det kan da snakke meget meget nemmere, hva'? Det er en god stykke for os endnu. Vi kører via. Det ser ud til, at vi bare kan lande retten. Følge trafik. Hold til venstre. Hold til venstre. Det kommer en svenske. Get it from my here. Lige at se den der solen i gang, det er simpelthen fantastisk. Navn de ville endda sige, det er helt romantisk, hvis man er til sådan noget pjat. Det kører bare et uge lige nu. Hvad siger den med hviletid? Hvad siger den? Hvad siger den? Næste hvil om 5 timer, 4 timer, 55. Ah, vinde en ET kun. Det er oldies. Det er sådan, det skal være. Der var da godt nok lidt langt den tur, det må jeg da indrømme. Det er jeg da ikke lige lige mærke til, at det skulle tage så længe tid at flyve til Seattle med den. Nå. Det er sådan, det er. Jeg tøs med den, det er Mustang, de kører det foran. Den har jeg set før i dag. Hvor det ikke den, de kører ud foran med i lyskrydser. Forfølger den mig. Så giver vi ud. Jeg kan da godt se, at de bliver der langsomme af.
Ja, det gør jeg så også, Hjal. Nå. At dele 52 ton, og så med 1400 hest, så kan jeg ikke trække det. Nej, nu er det for nav. Jeg er i mundskyld af gaffe. Sådan er det ved lastbilschauffør i det virkelige liv. Man er online 24-7, det. Der skal du bare være over, og det er hele tiden. Du skal vide, hvad du har med at gå i. For ellers så kommer det sådan nogle brems for pokkertøs, brems. Man skal være ude sit køretøj hele tiden. Man klarer dig fint lige nu. Bare lige hør i den J-break derovre. Så giver vi den gas igen, og ser om vi kan komme op ad bakke. Det kan vi så ikke. Vi tager lige få jer gaspedal her. Roadwork ahead. Undskyld. Det var da en afskrækkelig navn. Det er bare fordi, det bliver mørk i spillet nu. Tænder vi da bare noget lys. Så rock og ruller vi igen. Den har hestekræfter til det, men den har ikke rigtig opbygning til at skulle køre specialtransport. Så det kunne da godt være, hvad skulle de det? Drive safely. Ej, nu kommer det sådan. Vejebo i det, han gør ikke det? Nej, det er det jo. Det er godt nok, den slipper jeg for. Det er spild af tid at komme ind under sådan navn der. Når vi har den her to kører færdig her, så kunne det godt være, at vi skulle skrive det til Green Goblin i stedet for. Gå i auten, Swift. Best Buy. Er det det samme som Harald Lingdong herhjemme? Det kunne da godt ligne. Wait Station. Ja, det tænder der nok. Så vi ruller lige noget væk til. Skyder du lige kameraet igen? Fortsæt lige ud. Hvor har vi den? Den har vi det. Holy crap. Ja, vi var i det starme. Så er det væk, du. 56 tons. Lad os komme via.
Fortsæt lige ud. Fartpilot er sat. Åh, man har jo lys. Og så ruller vi igen, folkens. Nej, det var da grav. Det var da grav. Og se en duit. Lige se, hvordan vi er her. Dit. Og det kommer ikke rigtig nok hvilestag. Nå, det skulle vi jo nok have gjort det, så er jeg stadig for. Og så har jeg kørt via i dagslys, og så er jeg lidt glad med, at vi kommer for sild. Og det med at køre i mørkt, det er ikke i dag. Det kan jeg da godt se. Det har I da ikke rigtig nok ord af, folkens. Så det skal vi have fundet en løsning over. Den sagde jeg træt. Ja, 2 timer tilbage. 2 timer tilbage. Fartpiloter sat til, og vi rykker igen. Jeg ved du nu hvad. Jeg tror det går ned af her. Og det var da noget græsligt lys, det kom ud af det. Og det var bedre da. Den ruller sig så fint her. Speed limit. 60. Nå. 4 rounds. Så er vi sgu... Så er vi kommet op i rigfelt til. Hold til venstre. Hold til venstre. Jamen det gør vi da bare. Så tager vi da lige til at få i her gaspedal. Det må jeg nok hellere stue manuelt nu. Ja, det tror jeg da nok lige.
Den er så gravspændende, den her rundtue her. Hold til højre. Det kan vi gribe her. Natræseri, det giver vi det. Af holdtidssejden, det er indstilling, at hvis vor herre, han vi har, og der skulle arbejde om natten, så var jeg blevet udstationeret med en lampe i panden. Den retter lige. Damn. Der var jeg ved at køre forkert. Det kunne jo have kostet med et køkort. Hold til venstre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Hold til venstre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Okay, hvor skal vi hen her? Seattle Havn. Seattle Havn. Ja. Prøv lykken, når du skal tage op. Hvor er vi hen her? Det er da vist her, hvor der er containerfuds, hvis de kommer. Drej til venstre. Det er så en ting, jeg aldrig nogensinde har lært. Kunne man nok aldrig nogensinde til at kunne forstå. Men amerikanerne, de... Alt skal være så overdimensioneret. Så kommer du til der trailer. Så kører de med to akser. Om end de kan læse det samme som vi kan. Eller ret og søg. De kan sætte læse så meget. Nå, hvor skulle den hen? Hvor navn det så det? Ja, den skulle det hen. Ja, ah, det må I undskylde. Den kom lige bare rum med den der. Hey, nu tager vi en green ding i første forsøg, uden at lave mange mærkelige ting. Ved du hvad? Så er den hjemme. Slukker lys. Slukker motor. Smiger den lidt hele. Bada bing show. Så er den klart. Nå, vi skal lige fortsætte, for nu skal vi have en parkeringsplads. Bum, bum, bum. Vi skal have fundet en parkeringsplads. Vi skal holde pause. Jeg skal have han er træt. Hvor har vi parkeringsplads? Det var nok det. Dunk. Det kører vi lige hen. Start er dyr. Lige et øjeblik, folkens. Jeg har lige en, det vil sige godnat til. Kom her, min pige. Kan du sove godt, Mulle? Det skal passe os alle sammen. Ja. Det er sådan, det skal vi. Så vil vi se, om vi kan finde en parkeringsplads.
Der findes mange veje ud. Så jeg tror, vi kommer ret kørt nu. Wait, hold it. Hold it. Hold den her. Vi skal da følge jer skilte, skal vi ikke det? Jo, det er elme, jo. Undskyld. Rundstykker. Jeg tror, jeg er ved at blive lidt snotter. Hold til venstre, derefter drej til venstre. Drej til venstre. Ej, nu kører vi her for røg. Ja, skal vi med at... Hold til venstre, derefter drej til venstre. Det var rigtigt at finde ud af det. Nu kører vi her for røg igen, folkens. Denne gang, der slap vi for at betale for det. Ankomst. Ui, det var da lige her, vi svindler. Trækker håndbremse, slukker jeg lys, slukker jeg motor. Og så holder vi pause. Ja. Yeah. Skal vi tage og finde en anden bil? Den her, den passer ikke rigtig ind i et tosæk. Den er fin, den er flot, den kører godt. Den hører så godt an, men... Det er lige min. Så jeg kan lige hen i lastbilmanagement. Så har jeg sådan... Åh, min Green Goblin. Kenworth K100E. 605 hyppe. Skal vi tage en tur i hende? Det tror jeg da nok lige, vi skal. Ja, det er hun jo. Der er hun jo. Min lille dame. Lige et øjeblik, folkens. Vil du sige godnat, min dreng? Jo, kom her. Det skal jeg ikke nå ved. Det er kun salg, jeg det kigger over lige nu. Kan du sige godnat til Helge? Ja. Yeah. Godnat. Er du sikker, du vil flytte din Kenworth Hot Rod? Ja, det er der. Er det Helge? Ja. Kan du sove godt, min dreng? Det skal til, når man har børn. Se, så skal vi jo lige en lille køretøj her, jo. Prøv lige at høre den. Prøv lige at høre den. Den har en Cummins motor. Den har en Cummins. Og den lyge. Olm. Og så kan vi jo hæve akselån. Det er simpelthen porno, det er det. Styrbar aksel. Og hævbar. En twin steer. Og fjolstræk. Prøv at lytte til den. Den lyder sødt. Den ruller. Nå. Skal vi se, hvad vi kan finde til den. Lad os se, hvad vi kan finde. Det var vist en forkert, vi kom ind i her. Var det ikke det? Jo, det var der. Det her, det giver vi da ikke. Altså, hallo. Vi skal herover, og vi skal derind. Vi er i Spokane. Hvad har vi her? Stubbefjerner. En stubbefjerner. Nej, det er for langt væk. Jeg gik et køs så langt ude i dag. Nej, rigtig nok, det er interessant, hva'? Så skal man jo tage en flyvetur. Hvordan de gør det, det ved jeg ikke. Vi nøjes med at tage den der. Og så må vi jo så se. Hold til venstre,
Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Jeg kan godt nok ikke se Salmøg, det må jeg da indrømme. Hvor har vi det han? Det har vi da det. Hvorfor er du så et landet indstil? Nå, ja, det må jeg undskylde, det bliver nødt til at lige rette op på. Jeg sætter lige, kan blinke til, kan der stå blink lys til. Så skal vi da lige her. Jo. Og så skal vi herhen, og så skal vi have den sædetrukken helt bare over. Og det var der bedre. Og så skal vi da vist have den lidt ned. Og det bedre. Og det tror jeg det var. Og ret skal vi have lidt ned. Jeg kan ikke komme længere ned. Jamen, skal vi prøve at se, hvordan det ser ud, så? Men jeg kan da se noget med nu. Det er jo det ens. Jamen, let's rock and roll. Det er jeg ikke hvorfor, men det er bare en afhæv sådan en comments motor, det er den lyder, så bare for lækker. Prøv lige at lytte til den. Prøv at høre, hvordan den ruller. Fortsæt lige ud. Den lyder altså forsøg, det gør den. Nu får vi desværre ingen... Derefter drej til højre. Stol, lad os bakke af den, ellers så vil jeg gerne have i. Prøv at høre den rigtigt. Drej til højre. Højre sving længere fremme. Ej, jeg synes, jeg har en motorlampe, det lys. Drej til højre. Ellers er jeg forkert, det... Ej... Det tror jeg da ikke, jeg gør. Det var da en grim ting. Hvorfor har en motorlampe det lyst til? Ankomst. Tastatur for enter. Lad os så se, hvor vi har fundet. Vi har fundet den der, ja. Hvad har vi med? Vi har da den der. Ej, vi bliver ved det, vi har valgt. Sådan det. Jamen, det er lidt farligt, fordi det ved vi, det, vi ved, hvordan det gik sidst at køre med dobbelttrailer. Det gik ikke så godt. Hvor står han hen? Hvor står du han? Hvor står du han? Den står lige der. Rundt med dæk og mand, han er væk. Vi smiger med sammen med Mette Aks. Kan vi lige så rulle. Og se, det her, det er jo sådan den måde, de professionelle streamer, de gør du. De skal jo have hjælp til at bakke til jo. De store amerikanske streamer, som jeg har suttet og fuglet lidt, de gør det jo den måde. Jeg kan nu bedst lide den her måde. Og så tuller vi her, man. Skal vi lige rundt her, så skal vi have lavet inspektion af trailer. Wow, det var tæt over dig. Ja. Sådan, trækker jeg håndbremsen, så. Og her Rooster, der laver vi lige en ordentlig trailer-check. Og det gør vi sådan her stille og rulle. Jamen ved du hvad, det ser fantastisk ud. Lad os se at komme afsted. Vi er i tekst.
Bada Bing Show. Jamen, venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Det ser ud til, at vi er in the game. We in the game zone. Og vi ruller. Høj an, hvordan den venstre står. Venstre sving længere fremme. Der er et navn, der ved jeg. Drej til venstre. Og hvordan er de kører? Nå ja. Det er Kamerika igen. Der må du jo dreje til højre, selvom det er rød lys. Så længe du ikke til fart for andre. Så lukker vi op foran igen, og så fyrer vi ind af 210 km. Fortsæt lige ud. Jeg tøs, den lakker sådan i dag. Hvorfor gør den det? Jeg har hentet navn Mottsen i det. Jeg ved, det er dem, det gør. Fortsæt lige ud. Sound of seduction. Det er virkelig sound of seduction, det der. Hold lige høj igen. Hold til højre. Derefter drej til højre. Altså det er et navn, der lyber en sådan comments, det er bare ikke. Drej til højre. Shit. Damn it. Hvad skete det der? Drej dig for til. Ja, det gør jeg. Ja. Ups, det kan ske. Måske ikke begynde at smyge med kartofler. Det er kun så Raya Stream, de gør det. Og havså. Jeg kører med tastatur. Jeg kører ikke med stor og svær opsætning, som alle andre gør. Lige pt. Motorvej, mand. Hold til venstre. Ja, det er trækket, det er ikke alt med kunstner. Heldigvis. 15%, jeg tror da, hvis vi skal have det overvækst, det var tøsen. Ja, nå, hvor skulle vi hen? Vi skulle til Grande Kulik. PHP Billiton. Ja, nemlig, ja. Grande Kulik. Vi giver den lidt gas. Vi skal frem, og vi skal have leveret det her gods, inden bilen den kan helt til. Vi kører jo alt, hvad remmer og tøjlet de kan holde. Og så satser vi jo, at vi ikke mører i strømme. Fordi så vanker det bøje. Jeg er løg med her i midters på, og det kører bare. Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Det kunne da være, man skulle se, hvor vi skal hen. Ja, ja. Vi kunne ikke blive i den. Vi kunne desværre ikke blive i den. Til højre.
Hør i den motorbrems. Hej, den lyder godt. Hør lige den motorbrems, den har det. Når jeg engang bliver stået, så vil jeg have med en amerikaner. Ikke personbil. Jeg vil have med en amerikaner lastbil. Jeg vil have sådan en Kenworth, eller sådan en K-hunde. Jeg synes, de er fede. Alle andre, de vil have langsnue. Jeg kan godt løse med en K-hunde, og så med en 600 hestes Cummins. Sådan hjem. Wow. Goddag folken, så må ind igen. Det gik lidt for godt det. Det er jo næsten full sense det. Det er jo paddle to the metal. Det kører bare. Ja, jeg tæt det nok. Jeg tæt det nok. Kører venligst ind over vægt. Bla bla bla. Jamen det må vi jo så nok heller jo. Ja, nu fik jeg da stoppet helt den støjle, der lige hjælper grønnen det. Hvad skete det? Ton, og vi rykker igen. Højre sving længere fremme. Ej, men jeg bliver nødt til. Jeg bliver nødt til lige, jeg skal have en bælte an. Det skal jeg. Ah, man ser igen lige. Ups, så blev det sgu lige ordnet. Så blev det lige ordnet med en fin lille bælte. Og så har vi rullet lige igen. Så giver vi noget gas. Jeg tror vi gør det, at når den her den er slut, så er det det for i dag. Jeg tøs godt nok, at mine øjne begynder at brænde lidt. Så jeg kører lige den her tur færdig her, så får vi at se, om min administrator, han har fået en døg om at grine af mig. Eller om han simpelthen er gået væk fra computer, fordi han ikke har kunne holde ud længe. Prøv at høre igen, den lyder altså søg. Det er et nav at gøre. Den lyder bare for søge. Ding dong, dynamolygte. Wow.
Hvad sker der? Oj. Hold, stop. Kom så. Ah, ja, det tænder der nok. Jeg kunne måske godt have noget nerve. Er det helt ærligt? Kan se så svare ud, så det... Let's rock and roll. Og så får den ned i pakke leve. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud, hvor vi er henne i det hele taget, hvor vi undervejs hen er. Når vi kører her over to, så skal vi med, hvad det er, det er 155. Op til Grand Colique, ja. Og i Grand Colique, det er jo nyt. Whole Foods, Sandtex og BHB, ja vel. Det ses dog du. Så giver vi en lidt gas igen. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Nu... det var tæt over dig. Sjunge, junge, det var tæt over. Det er jo godt nok tæt over dig. Sorry. Det var nær gået galt. Forkert knap, det var den der jeg skulle have. Sorry. Hold til højre. Derefter fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Det var en fin gammel Chevy, heavy Chevy, det sted det var. Den har jeg nok gået i gåber der. Yeah.
nærmer mig så destination. Højre sving længere skridt. Fremme. Så det er der, der hånden af ved andet ven at gå hen og sige tak højre. For den her gang her. Nå, ja, vi skal lige have kørt ud færdig jo. Man fast. Det kan jeg godt nok ikke komme med, at min bil den er i stykker. Har jeg virkelig kørt den så meget smart sidste år? Det er det, må jeg jo have gjort. Nå. Drej til venstre. Centex. Højre sving længere fremme. Drej til højre, derefter drej til venstre. Skjul du lige kamera. Drej til venstre. Ja. Ankomst. Så skal vi lige have det her monster her til at kunne gå ordentligt rundt her. Høj, den er lys, som om den er ved at kværke sig selv hver eneste gang. Se, hvor dispatcheren vil have os til at stille den i dag. Lige frem. Det ser ud til at kunne lade sig gøre, det er det. Han siger, nå, tre du, stakkelsmand, det er der. Oha. Tre du opgivende. Men her er I et cementsilo. Nu kan I komme til at lave nå. Trækker håndbremse, slukker lys, slukker motor, spænder. Fremragende. Og vi fortsætter. Ja, jeg tror det var det for i dag. Så. Hvis det var navn, du kiggede med, så tak fordi I kiggede over. Og vi ses en anden god gang igen. Forhåbentlig da. Hej.